Nej, det er ikke med. I må gerne spille med mig. Ah. Du sidder der og savler indblød. Hvornår kommer jeg på? Det er super også, du bare hvad? Jo. Jeg vil bare lige fortælle. Thank you.
ikke have jeres frokost heroppe nu? Vil ikke have jeres frokost her? Godt, kan gå ned der. Det er fint nu. Der er en god kniv.
det er noget, der står til at gøre. Må jeg sige først. Tak. Så er det mig, at det gik på gulvet. Er det mig kraft og gav gulvet til personen, som gik på? Ellers er det... Thank you.
Skal du op med? Ej, fordi så er det for lidt op deroppe, fordi det er bedst. Nå, okay. Kom herhen, for sanden! Det er for mig, det er for lys der. Hvad har du fået på? Igen? Nej, det er ikke. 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 Det er
Det er bare helt sådan en stor. Godt ikke, jeg er meget at spise den her. Jeg vil ikke passe med det. Jody! Det er bare negativt. Uha, har I en pose? Kom til ud. Ja. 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 Hvor hun kommer til? Ikke bare smide det af. Det er fordi, vi skal have den der, ja. Stop. Kør, lad være. Meget langsomme bevægelser. Det er ikke så fandme mig, for det bliver måske mere spændende senere igen. Jo, det er fint.
jord. Kenneth!
Vælg! Jeg står og siger, I skal vælge. Og selv sætter, I skal vælge. Skal vi? Vi er nødt til at vælge. Server os og vælge. I skal vælge. Kom nu! Madsen! Lars! Lars! Lars, kig nu! Kig! I skal vælge, for helvede. Kan I ikke fatte det? Kendes et ordentligt der? Helvede, hvor er det dumt. Hvad var det, han siger? Åh, der kom vand ind der! Tag, de var totalt i grin, der. Åh, så er det slet i båd, der! Åh, Mette! Du er totalt i grin! Mette, hvorfor fuld? Mette, hvorfor tud er du? Mette. Snys! Hvor er det? Snys! Skal vi da svømme på natten? Så er det vigtigt, at vi svømmer lige til det. Så skal vi have en... Det vi kalder en defensiv svømmestilling. Det vil si at så fort det er i vannet, så kan du dra bort på den, så skal du ut ryggen, så ned. Så svømmer vi med føddene ned over elven, så at vi kan se ned. Det er en defensiv svømmestilling. Så slår vi opp ned i sted. Det vil si at vi kan få. Og legge oss ned og reise til bilen. Det to måneder. Jag ska ta på den här upp. Och gå upp. Och gå upp. Och gå upp. Och gå upp. Kan du gå lite åt sidan? Gå. Bente! Ja, jeg vil ikke gøre det smart på den. Hvor mange kom ind på den sten der? Hvor er det langt? Det er kontrol. Det er bare åbenbart. Nej, det er det ikke. Siger det med det her. Jeg lærer mig det stille sted. Jeg kan ikke. Lad mig alene! Det er forkert. Ja, alle det lykkes. Jeg kunne da ikke gøre det. Jeg lige nætter den anden vej. Gør det her, du får dig ikke Kasper. Det er sjældent, det lykkes. Nej. Thank you.
Carlina, fall fremover, fremover, begge to frem. En på hver side. En på hver side. Hei, hei! Hva skal vi hen? Ikke å si den. Nei, ikke å si den. Fint, Malene! Fint!
område, som vi sa, og kunne signalisere. Men den blev revet i 1945, så har det været en ting. Fiskeren kom. Fiskeren er en mand, som er altså der byen i 16 år. Og det siges, at han kom fra Danmark, og så var det bare en stor sandslægte. Og så Grønland, der er denne specielle byen, som skal være den reneste renaissanceby i Norden. Med det der... En børneopsæt.